Ja, velkommen til en lille video om oplysningsstopninger, mest for begyndere. Jeg har lagt en video på nettet om indmeldinger. Hvis ikke I har set den, så se lige den først. Jeg vil også sige, at til mange af jer, som måske ikke er begyndere, men har spillet et stykke tid, man kan godt tåle at se det her en gang til. Der vil undgivet være nogle mere, lidt mere rutinerede spillere, som godt kunne have grund til at sige det lige en gang til, eller i hvert fald få deres marker til at se på det. Lad os kigge lidt på, hvad det er, egentlig snakker om, når jeg siger en oplysningsstopning. Ja, normalt, når de andre åbner, så har vi mulighed for at melde ind, altså en farve eller en sang, eller også har vi mulighed for at bruge det grønne kort pas. Men der er en mulighed mere, nemlig at bruge det skilt, som vi kalder for et dopperskilt. Det skilt brugte man jo oprindeligt til at sige til de fremmede, den kontrakt her kan I ikke vinde. Hvis de andre var i 6 bar, og man havde spacer fra kongen, så kunne man jo trygt sige til dem med et dopperskilt, den kan I ikke vinde, men nu bliver det rigtig dyrt for jer, fordi jeg har dobblet. Man kan sige, at det giver jo ikke rigtig nogen mening at doble, når de andre ruller med ruder, fordi den kan de jo så rigtig godt vinde. Så vi har ikke rigtig brug for det her, så derfor kan vi tillægge kortet dobler en anden betydning. Og det vi egentlig siger til Marker, det er, Marker, jeg har mindst en åbningshånd, ligesom hvis jeg havde åbnet med en farve. Det vil sige mindst 12. Jeg siger samtidig til Marker, hvis jeg havde haft en god 5-farve spar, så havde jeg meldt den ind. Hvis jeg havde haft en god 5-farve hjerte, så havde jeg meldt den ind. Og hvis jeg havde haft en 6-farve kløver, så havde jeg også været med at melde den ind. Og hvis jeg havde haft en sang til en sang med 15-17 og høje ruder, jamen så havde jeg meldt en sang. Så det vi aftaler, det er, at når jeg oplysningsstopper en farve, så siger jeg til Marker, jeg har en åbningsfond, og jeg kan spille i alle tre andre farver, så du skal vælge, hvor vi skal spille. Så når jeg vælger en dobbeltstopning efter en åbning, så har jeg max dubbelt i åbningsfarven og 12-17 point. Det er jo det samme, vi lover, når vi melder ind, så er det 8-17 på 1-trækket og 10-17 på 2-trækket. Så vi skal også lige sige, at hvis de andre åbner, og jeg har 18 eller mere, så skal jeg altid doble. Så når jeg dobler, så har jeg enten 12-17 og kan spille i de tre andre farver, eller også har jeg 18+, og så er det uanset fordelingen. Lad os lige prøve at se på et par eksempler. Der er åbnet med en ruder. Jeg har ace, dame, 4 i spar. Jeg har konge, 10, 3 i hjerte. Jeg har 2 små ruder. Og så har jeg S, 10, 4 i klør. Hvis ikke der var blevet åbnet med en ruder, så havde jeg glad åbnet med en klør, 4 farver nedefra. Men det har modstanderen til højre for mig fra puret. Til gengæld, så kan jeg afgive en oplysningsstopning. Og når jeg dobler en mindre farve, så siger jeg til Marker, Marker, jeg har 12-17, jeg har max dubbelt i åbningsfarven, og jeg kan spille i både spar, hjerter og klør. Og jeg har ikke en 5-farve mejer, så havde jeg nok meldt den ind. Men til gengæld, så kan jeg spille i begge mejerfarver, så jeg har typisk 4-4, eller 4-3, eller 3-4, altså mindst 4-3 i mejerfarven, gerne 4-4. Det må jeg jo ikke helt sætte herover. Og så har jeg mindst en 4-farve eller en 3-farve klør, det vil sige, at jeg kan spille i klør også. Det vil sige, at hvis jeg nu tager en spar herned til hjerterne, så vil jeg også oplysningsdoble. Det er jo hånden jo ikke blevet ringer af. Men hvis jeg nu er rigtig heldig, så havde jeg fjernet en ruder her, så havde jeg jo 4-4-4. Det må man sige, det er jo noget af den ideelle oplysningsstopning, at ligegyldigt hvert fald af de farver, jeg har repræsenteret her, lige for hvert fald en marker vil spille i, så er det ligegyldigt for mig. Det er det i øvrigt også. Altså, den farve marker vælger, det er den, jeg spiller i. Så lad os kigge på en anden situation. Jeg har måske 2 små spar, så har jeg S, dame, 10, 5 hjerter, og så har jeg kongen, 3 og S, 3.
Her er også 13 point, altså Lobinson. Her har jeg jo en god femfarvet hjerne, så der skal jeg ikke tænke på noget som helst andet, end at melde en hjerter ind. Nu laver vi åbningen op til en Maja. Og det er sådan lidt specielt med Maja-åbninger og oplysningsdoblinger. Det er nemlig en god idé at aftale, at hvis man dobler en Maja, så skal man virkelig anstrenge sig for at have fire farver i den modsatte Maja. Eller sagt på en anden måde, at man lover egentlig marker, man har en fire farver i den anden Maja. Specielt hvis man ikke er meget stærk i doblingen. Altså ligger man nede på 12, 13, 14, 15 stykker, så vil jeg nok mene, at hvis ikke man har fire farver i den anden Maja, så skal man lige vente med at melde i første omgang, og måske komme til at melde senere. Man skal altid huske, at fordi man melder plads første gang, betyder det jo ikke, at man ikke kan komme til at melde senere. Så prøver jeg lige en gang mere her med en hånd, der måske ser lidt bedre ud. Vi tager S dame her også, og så tager vi S 10 4 og bunde 3. Det er sjældent, man får sådan en kort her, specielt når de andre åbne. Men hvis vi lige tæller efter, så er der 9, 15, 19, 20 point. Og med 20 point, der kan jeg jo ikke påstå, at jeg ligger mellem 12 og 17. Men det gør ikke så meget, fordi doblingen lovede jo enten 12 til 17, og tilpasning i modsatte farver, eller 18+. Og her, der har jeg jo 18+. Om jeg så har tilpasning til alle de farver, eller jeg ikke har, det er i princippet ligegyldigt, fordi jeg skal doble uanset hvad, når jeg har 18+. Kan der så være hænder, jeg ikke kan doble på, selvom jeg har en åbningshånd? Ja, det kan jeg godt. Nu har jeg S, dame, tredje, så har jeg konge, bonde, 4, og så har jeg singleton her, jeg har måske dubbelton her, og så har jeg S, 4. 14 point. Det er jo egentlig åbningshånd. Men det kan jeg jo ikke. Når der er åbnet min køb med en hjerte, så kan jeg jo ikke åbne. Jeg kan ikke med det. Jeg har ikke en femfarvet spar. Jeg har heller ikke en seksfarvet kører. Jeg kan ikke med en sang. Selvom jeg holder i hjerte, så er jeg ikke 15-17 point. Jeg kan heller ikke oplysningsdoble. Fordi jeg kan ikke spille i ruder. Og hvis jeg dobler en hjerte, så lover jeg jo, at jeg kan spille i ruder, så havde jeg haft en hånd som denne her. Så kunne jeg oplysningsdoble, selvom jeg ikke er så stolt af det, når jeg har trefarvet spar. Så jeg vil nok tage en af kløerne og lige skyde herop. Så passer det, så kan jeg lave en oplysningsdoble. Hvad kunne der eventuelt ske, at man også forestiller os, at der blev åbnet med en klør her? Og jeg sidder måske med S dame 4 i spar. Så har jeg to små hjerter, og så har jeg S 10 4 i ruder og konge 3 i klør. Her har jeg også 13 point. Det er ikke overvældende, men det er jo ikke så tit, man har så meget, når modstanderen åbner. Her kan jeg jo ikke rigtig melde ind. Jeg kan ikke nogen femfarver, jeg kan melde ind. Jeg kan heller ikke oplysningsdoble, fordi jeg kan ikke spille i hjerte. Så selvom jeg har en åbningshånd, så er der altså situationer, hvor jeg er nødt til at sige pas. Nu siger jeg næste hånd en hjerte. Der bliver sagt pas, og åbningshånden siger to kløver. Nu er der opstået en ny situation. Fordi hvis jeg dobler oven på en åbning, så er der tre umeldte farver. Her har begge de andre meldt, og nu er der kun to umeldte farver tilbage, og de to farver, dem har jeg, så nu kan jeg doble anden gang. Det er også en oplysningsdobling. Faktisk, så definerer man en oplysningsdobling på den måde, at så længe marker ikke har meldt andet end pas, så længe der er mindst to umeldte farver, og så længe de andre ikke er nået højere end fire hjerter, så er en dobling en oplysningsdobling. Det er en lang smøre, og det er svært at forstå, men det kommer ind af vejen.
Godt. Nu er I specialister i oplysningsstopninger. Men hvad nu, hvis marker har oplysningsstoppet? I sidder herovre som gæst, og marker har oplysningsstoppet. Ja, den første regel, som I skal forstå, det er, at hvis der imellem dobblingen og jer bliver sagt pas, så må I ikke passe. Fordi så kunne slutkontrakten jo ende med at blive en ruder dobbelt. Og den vil spilfører sikkert vinde, så det vil koste jer en masse point. Vi kommer ikke ind på pointene, det er der, I siger her. Men det er vigtigt at forstå, at man skal melde, når der er sagt pas imellem oplysningsdobleren og jer som svarer. Og Marker har jo lovet 12-17, det går vi i hvert fald ud fra, at Marker har. Og det Marker siger til mig, det er, jeg kan spille i de tre andre farver, hvor har du lyst til at spille? Og lad os lige tage et par eksempler her. Jeg har måske 10, 9, 4 i spar, så har jeg to små ruder, og så har jeg konge, tredje i to små hjerter, kommet tredje ruder, og så har jeg måske fire små kløer. Det er jo ikke utænkeligt at have sådan en hånd, når der er en åbningshånd her og en åbningshånd her. Men det er jo ikke en hånd, jeg normalt vil melde på. Men jeg skal forstå, at her er jeg nødt til at melde, når der er sagt pas. Hvis der er blevet meldt to ruder her eller noget andet her, så kan jeg sige pas. Men så længe der ikke er sagt pas i mellemhånd, så skal jeg melde. Og jeg ved jo, hvor meget kan spille i spar, i hjerter og i klør. Og det billigste er at komme til at spille i en spar, så hjertet svarer en spar. I øvrigt vil jeg tit prøve at lande i Maja og Marker oplysningsdobler. Hvis jeg ved, at Marker har fit i en Maja-farve, så vil jeg typisk gerne lande i den. Hvor meget lover en spar så? Ja, man kan sige, at hvis Marker højst har 17, så kan jeg jo have helt op til 8 point, selvom vi ikke udgår en kortene. Så når jeg melder en ny farve, som svarer uden spring, så lover jeg 0-8. Så en spar lover 0-8. Nu tager jeg lige og flytter en spar og sætter ned til kløerne. Nu vil jeg ikke længere spille i spar. Jeg vil gerne spille i klør, men for at komme til at spille i klør, så er det så med 2. Men 2 klør er jo også en ny farve uden spring. Jeg kan jo ikke med 1 klør. Så det viser stadigvæk 0-8. Det næste trin, der kommer efter 0-8, det er de hænder, som ligger i intervallet 9-12. Når man ligger i 9-12, så er der kun udgang på vores led, hvis marker har lidt mere end minimum. Så hvis jeg nu havde en hånd med S, dame, 5. i spar her, og konge, 3. og 2 små og bonde, 3. i klør, så vil jeg sige, marker oplysningsdoblet, marker lå 12-17. Marker har mindst 4-3 i Maja, det vil sige mindst 3 spar. Så jeg ved, at vi har 8 spar til sammen. Vi skal spille i spar. Jeg har 9-10 honnørpoeng og 1 tillægspoeng her. Det vil sige, at jeg har 11 point. Hvis 1 spar viser 0-8, så viser 2 spar 9-12. Jeg inviterer på den måde Marker til at melde 4, hvis han har noget ekstra. Han kan sige pas, hvis han er minimum. Og så kan han jo også sige 3 spar, hvis han nu tænker, jamen har du kun 9, så skal vi ikke længere, men har du 12, så skal vi op i 4. Så pas skal han vælge med minimum, 4 spar, hvis han har nok, og 3 spar, så er det, han overlader ansvaret til mig. Og jeg siger, ja, sådan er det. Lad os lige prøve en gang at give hånden herovre lidt flere point. Ja, nu er jeg jo ikke i tvivl om, at vi skal i udgang.
For når jeg tæller her, så har jeg faktisk 14 med fordelen. Marne har mindst 12. 12 og 14, det er 26. Skal vi spille spar? Ja, det tror jeg nok, vi skal. Vi har også sparet sammen. Så for ikke at markere, skal vi misforstå noget, og det ved I jo, at det sker her til. Så melder vi bare 4 spar med det samme. Så har vi tilkendeligt over for Marne. Marne, jeg har nok til udgang. Jeg har altså typisk en 13 plus. Jeg ved, at vi skal spille i spar. Nu behøver du ikke melde igen, Marne. Det er jo ikke så svært. Godt. Så er der situationer, hvor at jeg ikke har en god farve, men hvor jeg måske har hold i fjendens farve, hvor jeg tænker, at sang er en god idé. Og der er det faktisk genbrug af tretrinsraketten. Så melder jeg en sang, så viser jeg 6-9, benægter 4 farve mejer, og har hold i åbningsfarven. Melder jeg 2 sange, 10-12, benægter 4 farve mejer, har hold i åbningsfarven i det her tilfælde ruder, og 3 sange, 13-15, marker jeg har hold i åbningsfarven og pointen op til udgang. Lad os tage et par eksempler. Jeg har damen 3, 2 små hjerter, S bunde, 4 og 4 små kløer. Der er åbnet med en ruder, marker oplysningsstopper, næste hånd siger pas. Og her har jeg 7 point. Jeg har godt nok en 4 farve kløer, men jeg tænker, hvis jeg skal være ærlig, at der er ikke ret meget længere til 7 stik i sang, end der er til 8 stik i klør, måske snarere omvendt. Så her vil jeg sige sang, marker, jeg har 6-9, jeg har hold i fjendens farve, og jeg tror bare, vi skal spille her. Jeg kan gøre hånden en anelse stærkere. Vi kan tage S bunde, tredje her i åbningsfarven, en ruder, pas, en ruder, dobbler pas, S bunde fjerde ruder stadigvæk. Jeg har stadig ikke 4 farve mejer, så jeg vil ikke foreslå mejer, men jeg vil sige 2 sange, marker jeg har 10-12 og hold i ruder. Løft til 3 sange, hvis du tror, vi kan vinde den, ellers må du sige pas. Og hvis jeg nu havde en S hernede også, jamen så vil jeg sige 3 sange i det samme, og sige til marker, marker, det var godt, du kunne doble, så er vi på den grønne gren. Ham i nord, han har sikkert ikke så meget. En ting, der har været helt sikkert, det er, at syd har ikke noget som helst. Og den oplysning, den kan jeg jo så bruge som spilfører, når jeg skal knibe. Så ved jeg, hvad vej jeg skal knibe. Det er jo ikke så tosset. Ja, jeg tænker, at jeg stopper her. Der ligger en quiz på vores hjemmeside, blakset.dk, under fanen quiz. Der ligger en quiz, der hedder oplysningsstopninger og svar, quiz. Og print den ud og gennemgå quizzen, så laver jeg en lille video, hvor jeg selv gennemgår quizzen, hvor I kan få rettet jeres opgaver. Så tak for nu.